hvordan går det med, at du krydser tværs? Jeg kan ikke finde ud af det der med svensk by på 5 bogstaver nær ved Danmark. Ja, det er da et svært spørgsmål. Ja. Som tog til Sverige for mange år siden. Ja, og siden er der ikke nogen, der har hørt noget fra hende. Vi har kamperet hver eneste sommer i mange år. Ja, jeg kan huske, at den første sommer, vi kamperede, der var det i Esbjerg. Jo, Esbjerg, som lugter af fisk. Og næste sommer skal vi have Kolding, Kolding Hus. Og så Vejle. Vejle, som ligger ved fjorden. Så blev det jo Odense. Som har hos Andersen. Så var det Forborg. Forborg som? Nej, bror mand, ikke Forborg. Nyborg. Nå ja, Nyborg med Storebæltsbro. Nej, jo, med Storebæltsbro. Så blev det Forborg. Ja, med gode så.